Hej. Jeg er simpelthen kommet til at skrive en ny bog. 100 dage, 100 digte, hverdagstanker fra en coronatid. Det var et vanvittigt projekt, hvor jeg besluttede mig for at skrive et digt om dagen i 100 dage. Og 10 dage inden i det eksperiment, så kom coronaen bullerne. Så den fylder selvfølgelig i mine digte, men det fylder altså ikke det hele. Det handler om, ja, meget om hverdagen i vores lille familie. Der er blandt andet digt, der hedder Hunde får vel også tyndskid, som handler om en kamp, vi har kørende derhjemme, om vi skal have hund eller kat. Jeg er kattemand. Karoline er hundekvinde. Og jeg spørger så, får de ikke også tyndskid, når man skal gå og samle de der hundelort op på gaden, når man bor inde i byen. Der er også et digt, der hedder Skal vi lege, som jeg tænker, rigtig mange børnefamilier vil kunne genkende det spørgsmål, som vi godt nok hørt rigtig meget her under coronaen, hvor alle var i lockdown, og der var lukket i børnehaven. Der er også et digt til min kære filmfar, Max von Sydow, som jo desværre døde her i løbet af de 100 dage. Så det kommer i virkeligheden meget, meget vidt omkring. Det er mit håb, at bogen vil kunne vække en tanke eller en følelse, eller forhåbentlig flere i dig. Og så vil jeg også sige, at der er jo mange, der godt kan blive lidt skræmte, når de hører ordet digt eller digtsamling, og tænker tilbage på måske på folkeskoletid, hvor man tænker, det er sådan noget uforståeligt noget, hvor man skal overfortolke og gennemfortolke det hele. Det skal man ikke i den her. Jeg skriver meget en til en, så alle kan være med, og forhåbentlig både blive berørt og få et smil på læben. Jeg håber, du vil læse med.